Nej, han skal til. Åh, det er sejt! Og så godt. Wow. Ej, hvor fucking nice det der. En video med det. Åh, mate! Kasper! Åh, det ser nøjere ud. Drenge! Nu vil jeg gerne gøre det nu. Smukt. Sejt. Hvad sker der, hvis man er tabt, hvis Emil kommer ind? Okay, Emil, jeg synes, vi har... Åh, nice! Det er pink. Drenge, kunne så nice den er. Det er pink. Det er kalium. Calcium. Kalium. Det står kalium. Så ikke, der er ikke at se der på. Bare kalium. Men det kan... Vent lige. Åh, det er smukt. Det er pink. Det filmer.